Jamen hej, og velkommen til vores første video. Vi er Magnum Peak Gaming, velkommen. Og vi skal spille noget Hearthstone. Så nu skal vi spille noget Garrosh of Wrath Goldfinger. Så det bliver spændende. Goldfinger, vi ved hvilket folkefærd han hører til. Det ved vi ikke, fordi at de moderne mennesker har. Så nu har jeg jo ikke spillet Hearthstone i lang tid, så jeg ved ikke, hvad alt det nye er. Så jeg har et gammeldags stik. Det her det er Zephyrus og Voidcaller og Hearthstone. Så Pete, du har jo aldrig spillet Hearthstone før. Jeg har dabblet lidt. Jeg har dabblet lidt en god halv time i gymnasiet en gang. Jamen det var godt. Det var jo det her, det var det jeg lærte tilbage i min i stedet for at skrive opgaver. Så nu tager vi et live-chat, nu tager vi et chat. Det her det er en kriger, hvis vi skal oversætte dansk. En kriger, de kan få armor og er mægtige. Jeg er sådan en dæmon, mand. Jeg er en warlock. Men lad os så nu gøre kort. Hvem er ham hernede? Reno Jackson, han er ret god, fordi han er lidt troll. If your deck has no duplicates, det har det her dæk. Okay, så hvis vi lige er ved at dø, så skal vi bare give fuldt op. Det er jo lidt det, Ja, det er faktisk lidt cool. Jeg tror vi har ikke nogen random. Og til jer unge mennesker, som ikke ved hvad secret betyder, det betyder hemmelighed. Så vi kan tage den. Jeg ved ikke hvad ham her, han er ny. Blade Master Okani. Okay. Hvad fanden er det for noget kineser, tror jeg? Det forstår jeg ikke. Nej, lad os bare lidt. Nå, hårdt, det må sgu også være noget. Det er sgu ikke dansk. What's your dream destination? Ja, og så det her, det er også lige kort en rejse igen her. Nu har jeg fået Trivago. Kom nu. Når at the end of each player's turn skiver det. Så får okay, det lyder meget hyggeligt. Hold da helt møland, der sker mange ting. Ja, men det der er mange farver. Lad os spille ham her, han er ret god. Magnum Pete Gamer 1. Ja. Hvad var det han hed? Voidcaller. Voidcaller, hvad er det og han dør. til de unge mennesker? Og han dør, så kommer der en tilfældig dæmon fra hånden ind i kampstedet. Men det jeg har gjort, som er smart, er kun at putte stærke dæmoner ind. Hvis ham her dør, så kommer jeg til den her, hvor der, det må vi ikke sige, eller den anden ham her. De er begge to mægtige. De er mægtige. Men vi kan ikke slå ham ihjel. Så lad os bare spille den her. Og fjerne alle de excellent, ja. Thank you. Det betyder tak. På god gammeldags dansk. Så det er jo et nyt spil, og det er sjovt at være tilbage. Og nostalgien kan føles, og hvis vi spiller det som mennesker, så skal jeg bare spille og nyde det her nu. Peter, Pidi, hvad siger du? Jeg synes det er vældig kløgtigt. Se her, nu skal du se her, nu kommer enten en af de her styrkefolk med. Nu er lige 8 mana gratis. Ja, så kan vi også spille den her. Det er ikke en rød monner. Jeg har ikke nogen healing coaches, det er kun præsterne, der har det. Så jeg har Reno, og så har jeg også en bot, der kan heal mig, så det er meget fint. Hvad er Voidcaller lore? Men jeg tror, at den kalder til Voiden, og dem har det bor ud i Voiden. Og Voiden, det betyder jo ingen. Fordi dæmoner er rigtig. Og dæmoner, de er jo typisk ja. Det var også dem, der prøvede på at dræbe vores gode præsident. Nå ja. Men Adder, han lever. Han lever, men det man skal... det var coronavirusen, ikke? Og vaccinen, det var måske derfor, at den prøvede at skyde ham. Ja, fordi det er Trump, der laver vacciner. Ja, ikke? Nej, så ham her... vaccinerne 5G. I suppose I should thank Straw. Jamen, det gør det. Ja.
ved et faktum af livet. Så nu har vi et problem. Mutanus, han spiste dæmonkongen Mal'Ganis her. Og han har 16-16, han er ret mægtig. Men vi kan bare lade ham omstille et for. Prøv at se her, han har en 16-16. Større million end nogen stå. Og så skal man huske at sige, I greet you. Og nu er det bare et for. Fucking outplayed. Ja, han blev, jeg Du er tror... et får, ligesom demokraterne. Du er blevet demokratspæder. Det kunne være lige her i pausen, kan lige se om vi faktisk optager. Det ligner det, vi gør. Jeg skal? Ja, det er godt. Nu kan I få lidt lore, lidt backstory. Lidt backstory. Lidt Magnum Gamer Pete HD. Ja, og vi spiller jo på de Lore. europæiske server, hvis I er nysgerrige, hvis I vil trende os. Spiller vi online mod et Ja, det er et ægte individ, det her. Jeg tror ikke, han har det altid godt, når han er blevet demokrat. Nej, det tror jeg sgu ikke. There's always room for Ham så også, han er turist. Det ved jeg, det skal vi ikke lige gøre med. Nu skal jeg tænke, så kan du lige sige nogle anekdoter, imens jeg tænker, hvad den bedste sang er. Okay, nu skal I høre, unge mennesker, en historie fra dengang jeg var ung. Fordi dengang jeg var ung, der havde vi ikke alle disse fancy iPads og TikToks og så videre. Ved du hvad? Dengang jeg var ung, på vej til skole, der skulle man malke en ko. Og når man havde malket en ko, så kunne man hente sin skål op i høstakken. Og ved du hvad? Så kunne man fylde den op med asbest. Og så kunne man, og ved du hvad? Og ved du hvad? Så spiste man asbest med mælk lige fra yret til morgenmad. Og ved du hvad? Vi kunne lide det. Og ungdommen nu til dags, de kender ikke til andet end havrefras og sojamælk. Og rødbedemælk. Og kanalmælk. Vise ord Ja. for en klog mand, det var nogle spændende anekdoter. Og jeg synes, de unge mennesker kunne lære noget. Og det er derfor, og det er simpelthen derfor, vi har startet det. Ja. De unge mennesker skal lære de hårde tider. Jeg synes, der kommer nogle gode pointer her. Det kan godt være, at vi taber til Goldfinger. Men vi kan i hvert fald ikke tabe viden. Blade Storm. Nu holder du lige en gang i to. Det er i hvert fald ikke spillet alle drager. Ja, det kan jeg godt se, Han er så toxic. the smell of mana in the Det har morning. det faktisk. Refreshing. Lad os spille vores helvede til. Og så Kan du forklare de unge mennesker, hvad det der lyn på? Nå, jamen det betyder, det ved jeg faktisk ikke selv. Nå, det betyder, can only take one damage at a time, så det betyder, at han kun kan tage et skade ad gangen. Så hvis nu han havde en mægtig minion, så skadede den alligevel. Den er jo vældig kløgtig. Jamen, den er god. Problemet er, han har 17 kort. Vi har 8. Men jeg har et kort op i armet, så at sige, hvis jeg skal forstå det der ordspil. Han kommer til at begrave. Han tilhører også. Prøv lige at se, Peter. Hvad er han dog, Frederik? Ja, det ved jeg godt nok ikke. Ja, han ejer en bank eller to. Men vi vil gerne have en masse af ham her, fordi han er ret god. Så vi kan kopiere ham. En ægte paludan. Hvorfor tager Ralle et pulsover? Nå, okay, nu er han stoppet med at putte. Hvor er Ralle henne? Ralle Pallo? Nå, det her det er Ralle Pallo. Men hvorfor lå han at putte såret? Kan du forklare det til de unge Nå, mennesker? jamen det er fordi, at når man spiller en ny kriger, en ny minion, som I kan se hernede i bunden, minion det betyder minion, ligesom dem på Gro. De kan ikke angribe til at starte med. Det er faktisk en grusom mig-reference. Nå, ja. Et fun fact, jeg troede først, da jeg hørte om filmen, at det var et invest. Det var, nå, I ved jo heller ikke, ja, de unge mennesker.
de unge mennesker, de kender ikke Nu- andet The time has come. TikToks. Men der kom lidt Darius Sandstorm her. If your deck has started no duplicate. Okay. It's all in Hvad a day's fanden er work det her for for a noget? hero. Extraordinary. Jeg kender ikke alle de her nye kort, det er jo for rødt. På så mange måder. All will serve. Jeg tror det er Relaxation for all, and all thanks to me. Ja. The Manager. The Manager. Ja. Reach for the Karen the skies. Manager. Jeg kan mærke til også, hvordan hun ser ud. Hvorfor? Nej, vi skal heller ikke være for. Nej. Det er banal. Det kan godt være, vi taber, men som en god lektie, man kan lære, det er at tabe og vinde med samme sind. Det er jo det. Og det, er jo, det skal de unge mennesker jo også lære af, ikke? Man kan ikke altid vinde. Og I saw that going differently in my head. Hvad? nej, men jeg tror ikke, det går godt. Nej, jeg tror, vi taber. Hvad siger det med gamer marker? Gamer, ja, tak, Pete. Big Pete. Nogle gange skal man huske på, at det her det er faktisk vores første YouTube-video nogensinde. og så dermed så tror jeg faktisk, det var overraskende dybt. Ja. Lige nu har han en masse onde fjender her på brættet. Det vi nok gerne vil er at fjerne alle sammen. Your wish is my suggestion. Vores bedste kort ligger stadig her. 5 damage to all enemy minions. Den er jo god. Flammestrike. Og ved du hvad, og det her, hvor comebacket kommer, og det her, det er det, de unge mennesker skal lære. Er det ikke At det, der hedder når man- Redemption Arc? Ja, det er det, og når man føler, man er på bunden, No så skal man ikke give op. believe this. Præcis. En underhund hedder det vist på engelsk. I saw that Hvis man going nu skulle differently oversætte in my det. head. til god gammeldags. Oh, thanks. God gammel It's start. all in a day's work for a hero. Nå, der er også alle mulige finurligheder. Det her det er legetøj. Jamen det ved I unge heller ikke, hvad er. Vælg jeres TikTok'ere. Vi kender ikke andet end Subway Surfers Ja. gameplay. Og Family Guy funny moment. Det er simpelthen, hvis man skal lære noget ægte mandemandsspil. Ja. Og læg mærke til kortbagsiden her. Det er bagsiden af kortet. Men det har jeg heller ikke set. Det sidder inden for hele jul. Og Lord Godfrey. Ja, godt, men vi spiller ham ikke. Vi tror bare, vi chiller her. Okay. Kan du forklare de unge mennesker din strategi her? Jamen okay, så vi har 10 kort tilbage. Han har 11. Den, der har mest magt i sin kort, vinder. Jeg har 24 liv. Han har ret meget. Reach for the Og skies. han har noget af det mest grådige effekt, jeg nogensinde har. Så ja, en typisk, ja, For sådan en som ham. ja. Men det er der ikke noget at gøre ved. Vi må bare prøve at holde ud og bruge vores ressourcer bedre. Ham her tror jeg faktisk er meget god. Murloc Rogues Gameplay RPG. Ja, Murloc, det kan være, det skal være vores næste Murloc- video. En Murloc- Murloc RPG playthrough. I skal glæde jer til Murloc episode 2 Murloc RPG. Men er det rent faktisk en Murloc, det der? Ja, det er Murlockerne. What? Murlockerne. A turn to give Hvordan er that de puttet det på minion a liv? turn to get Det ved jeg faktisk ikke. Ja, det er jo comeback. Ja, hvor Det her, det er det, vi kalder for at komme tilbage på den. Differently Ja. in my head. Ja, hvordan kan det være, at ham Murloc der, han har en grøn person? Det betyder, at han er giftig. Mm. Og så dræber han alle, uanset hvor meget angreb han har. Okay. Jamen er det så ikke noget om, at du skal have fat i ham, den store dreng der til venstre? Men du kan se, de her folk med det grå skjold, det betyder taunt, så det betyder, at man skal angribe dem før, at man kan angribe andre. Okay. Så de tiltrækker sig ligesom, ikke? Ja, Diversion tactics. præcis. Jeg tror, vi er i nogle problemer.
her det er ikke helt godt. Kan du ikke komme med nogle positive opløsende ord? Der var en gang, da jeg var ung. Ja. Ved du hvad? Dengang, da jeg var ung, der handlede det ikke om, at man vandt eller tabte. Der handlede det simpelthen bare om, at man havde en pind, og man havde en bold. Og ved du hvad? Og vi løb rundt. Vi løb rundt med bold, og vi slog til den pind. Nogle gange havde vi ikke engang et bold, nogle gange havde vi en dåse, nogle gange havde vi et dæk. Men Og vi må jeg... kunne lide det. Kunne I det? Vi elskede det. Og for vi vidste ikke engang, hvad TikToks og iPads. Det ved jeg heller ikke. Kan du ikke lige uddybe for det gamle i publikum også? Hvad er en iPad? Jamen en iPad, det er jo en, ligesom i det her spil, man har taunts, en diversion tactic. Ja. Så er det noget, som Socialdemokraterne har opfundet. De har simpelthen opfundet iPad, så de kan distrahere ungdom fra hvad der er vigtigt i livet, såsom at spise asbest til morgenmad og slå en bold med en pind. Ikke? Hvorfor ikke med sin fod? Fordi det kunne vi ikke dengang. Dengang der var vi ude i skyttegraven. Vi havde mudder helt op af støvlerne. Vi havde ikke engang støvler. Det er jeg ked af at høre. Dengang jeg var barn, der havde vi ikke engang støvler. Der var vi bare i skyttegraven. Vi spiste rådne tomater. Så derfor kunne vi ikke sparke til fodbold. Så det er jo det, altså, make do with what you have, som man siger på gammeldags engelsk. Ja, det tror jeg er et råd, vi alle kan tage med os faktisk. Ikke nu, vi er godt have. Vi har fået kortene på hånden. Ja, det er det. Man har intet andet end kortene på hånden. Nu er vi godt nok nogle store problemer, men vi har den her mixi alligevel, som kan suge liv under en. Ja, vi er sgu i problemer. Så 4 plus 5 og 10, 16, 20 skadesbrættet. Det er sgu ikke godt. Nu kommer der kalkuleringer. Ja. Men vi har ham her, han er ret god. Okay, Problemet er, jeg kan ikke dræbe ham her også. Men er han So nu må jeg many forstå, at det her er her, hvor decisions. vi sorterer mændene væk fra drengene. Drengene væk fra mændene. Det her, det er et af de momenter, hvor mænd bliver sejret. Jeg tror faktisk bare, vi gør sådan her. Hvis vi skal vinde, så skal vi være gået i. Nogle gange må vi sætte råd for vores modstandere, et træk for dem, og selv være gået i. Det er ham her, han kan dræbe alle fjenderne i den Hvad er det, han gør, Lord Godfrey? Vis lige det til de unge Deal mennesker. 2 damage to all other minions. Så hvis Annie die, han gav sgu bare op. Hvad? Så vi vandt. Vi vandt! Vi vandt. Vi er sejrherrerne! Fantastisk. Kom nu! Altså, jamen skal vi ikke sige, at det var den video? Ja, det var det. Det var Tak, sgu tak godt fordi gået. Det var vores I første så video. med og hørte med Og vi og ses. følte med. Ja. Vi ses til næste gang til Møller RPG Y8. Ja. Hej så længe.